Alle sangene er skrevet af eleverne selv, og indimellem har lærerne hjulpet til med lidt akkorder og et par enkelte ord i teksten hister her. Men det er faktisk eleverne selv, der står for tekst og musik. Skal vi lige give alle vores kreative komponister en stor hånd? Der er en del af kulturskolens lærere, der har lagt stort arbejde i at arrangere denne aften. Dem synes jeg også lige, vi skal give en stor hånd til. Så nu til sang nummer 2. Hej, jeg hedder Sofia, og jeg er sanger. Hej, jeg hedder Lille, og jeg er også sanger. Hej, jeg hedder Albert, og jeg er trommeslager. Og til sammen er vi Lykke-legender. Og så mangler vi også lige en. Og han er ikke på den dag i dag. Han kommer først. Bare tænk, han er bag tæppet, som han også er. Og vores sang hedder Dans med mig. Og den handler om at danse og en god fester. Og så vi vil vinde, fordi jeg er trommeslager, og jeg er seje. Vi er seje, og vi er meget ud. Yeah. Og vi hedder jo også Lykke, så vi burde helst have lykke i os. Og nu kommer Markus, jeg henter ham nu. Det var det. Hej. Alle 11 sange vil der være en pause på cirka et kvarter,